Lad os gennemgå nogle af de mest interessante ting ved ChatGPT 4o. Den her O-model. Så læg mærke til 4-tallet er der stadigvæk. Så det er en overbygning, det er en optimering af GPT 4.0. Så den er noget bedre, men vi er altså ikke i 4,5, og vi er ikke i GPT 5. Men lad os prøve at se, hvad den kan. Og en af de første ting, jeg lagde mærke til, det var hastigheden. Så ved at spørge den, og ved at tale ind i og sige, hvordan kan du hjælpe mig? Så går det hurtigere. Det går hurtigere end GPT-4, klassisk GPT-4, hvor vi nogle gange kunne se, specielt når amerikanerne kom på, at den sådan hostede hakke lidt i det. Så er GPT lavet, og hvorfor siger den det? Fordi det er min custom instructions, står noget om det, jeg interesserer mig for, og underviser i, og konsulent i, osv., så den tager noget hensyn til mig. Så det man også skal dykke ned i, det er klassikeren, det er, og nu kan vi jo spørge værktøjet, hvordan den kan hjælpe mig. Så hvad kan du chat GPT 4o i forhold til klassisk 4. GPT 4, lad os lige give noget hjælp. Forbedre nøjagtighed og forståelse, bedre forståelse, og det her, og meget af det her er jo kvalitativt, husk det. Så nogle er jo nede og sidder og vurderer, at det her er bedre, at det her er ikke bedre. Så det er sådan, de går ind og scorer de her modeller op mod hinanden. Så det er sådan kvalitativ på kanten til subjektiv vurdering. Men den siger altså selv, at den har en bedre forståelse af komplekse spørgsmål, giver mere præcise og kontekstuelle svar. Det vil sige, at den i højere grad forstår og gør det relevant, gør svaret relevant i forhold til dit spørgsmål. Større datamængder, det var i forvejen vanvittigt store mængder, når det åbenbart blevet endnu større. Det er ikke et bredere spektrum af emner. Og husk, at den kan stadig finde på at hallucinere det her med, at den svarer forkert og gætter og hopper ud i noget. Så altid dobbelttjek de her kilder. Bedre evne til kreativ skrivning, det var noget af det, at GPT-4 nogle gange fik hug for, at den skrev ikke lige så godt som Claude, den her model, Claude Opus fra Anthropic. Og siger selv mere kreativ sammenhæng tekster, så det glæder vi os til. Multimodal betyder at kunne få input på flere måder. Så det her med, at den er blevet bedre til, og det er det, vi ser rulle ud snart, det her med, at den kan vise bedre til at se. Vi så livestreaming i den her Spring Event, så du kunne bruge dit kamera, og så kunne den real time se, hvad du sad og gjorde, hvilket var helt vildt. Reduceret bias, det er også et issue her, så de har altså været inde og balancere det her, at den tager hensyn til, at den ikke kun svarer fra et perspektiv, men måske flere perspektiver, og ikke roder sig ud i for meget snavs. Højere ydeevne i specialiserede opgaver, det er jo fantastisk. Bruger interaktion, bedre håndtering af samtaler med længere kontekster, så den ikke glemmer de her kontekster. De forbedringer gør mere altid og effektivt til en bred vifte af anvendelser. Så en anden ting, jeg også synes, der er spændende, det her er, at GPT-4 var jo historisk en betalingsmodel. Så man skulle ind og købe et abonnement. Og det åbner det altså op for nu. Så 4o bliver åben for alle. Det vil sige, at du og jeg og enhver kan gå ind og bruge 4.0 eller 4o, som den hedder, og få gavn af den. Og en af grundene til, at de gør det, det er, at de vil jo rigtig gerne have den her App Store i gang. Den her Explore GPT's, deres App Store, hvor de håber på at skabe sådan en creator economy. Det vil sige, at du laver en fantastisk skræddersyet GPT'er, og ligesom på Apple og Androids App Store kan man gå ind og sælge den. Og på den måde skabe en økonomi, fordi kan du få mange brugere til at bruge produktet og skabe en økonomi, så vokser det jo bare endnu mere. Og du tapper ned i folks kreativitet. Og det var altså en barriere før, da GPT-4 var, det her var kun en feature i GPT-4, så det var en barriere for dem, at du kan godt være, du havde et abonnement, men du kunne ikke dele det med nogen, du kunne ikke få andre til at bruge det, fordi de skulle også have en barriere, eller de skulle også have et abonnement. Så den barriere er forsvundet, og folk kan gå ind og bruge og få adgang til de her GPT'er, og lur mig, om de så ikke kommer med noget økonomi indover og siger, ligesom vi på App Store, enten køber adgang til appen eller GPT'en en gang, eller også bliver det noget abonnementsstyret ræs. Men det bliver lidt spændende at se, og det er en ret big deal.
OpenAI siger selv i deres Brain Event, at det handler om at gøre information tilgængelig til alle og gøre de her værktøjer tilgængelige til alle. Men der er også selvfølgelig en økonomisk interesse i det. Og de tager jo en risiko. Det koster jo penge at åbne op for de her modeller, fordi de står altså bare og bruger noget computerkraft og strøm og vand og køling og alt det her ræs. Men det bliver ret spændende at se, hvordan de her forhåbentlig kommer til at eksplodere mere, end de allerede er. De siger, at der er 1 million af de her GPT'er, og der kommer til at blive flere, når markedet bliver større.